det. Er det det, I vil spille? Det der streamer og noget? Det er det der repo noget, vi gør med at spille. Det er bare Kasper, der privat er blevet streamer. Ja. Han skal være med, inden han må brokke sig. Sig det til ham. Ja, det er rigtigt. Jule, du skal være med, før du må brokke dig, siger Emil. I am having a very bad day. I am in no mood. Det tror jeg faktisk er et dårligt argument, fordi det synes Emil, han har gjort mange gange. Yeah. Lad være med at være med og brokke sig. Ja, men du ved, fordi du er et større menneske, så er det jo ligegyldigt. Nej, jeg er et mindre menneske. Jeg vejer mindst. Jeg laver... Ja, den havde jeg lige fuck's sake, Emil! Den havde jeg ikke lige tænkt igennem, den der. Det vil jeg erkende. Hop ned i vognen, Okay. Fuck. Okay, jeg tager Kasper jo. Ja. Du må tage den store vogn. Jeg tager den lille Kasper. I want uppies. I want uppies. Can't have uppies. Jeg kan ikke se en fucking skid andet fra. Ja, kæmpe diesel. Stå stille. Jo, touchskærm med din hånd. For fuck's sake. Hvorfor? Kan du huske det allerførste spillet, hvor jeg sagde, at jeg så djævlen? Nå, jeg troede rent faktisk, det var en enemy, du havde fundet. Det var en slags enemy. Fuck det. Så fik du bare til at skide i bukserne. Fucking god. Bastard. There are certain noise that don't like. What the fuck? Nå, det er fordi den blæser sig. Fuck af. Den der fucking irriterende. Jeg ser. Jo. Fuck. Hold jeres kæft. Fucking go. Den vej. It just works. It just fucking works. Altså, det er også udelukkende, at vi kan. Hvorfor er det hver gang, eller? Jeg tror alting det blev på platformen. Fucking god. Fucking... I'm making a goddamn purchase. Oh no. Apparently including one landmine. Hvem er? Han lever, han er der. Hvor ser de upgrade? Fuck sake.
Skal jeg sætte en landmine? Jeg har en her. Get over here, you freak! Virkelig. Bing bong! Nå, nu er det bare fucked. Yep. Ups. Sådan. Kom nu. Get some! Wow! Wow! For fuck's sake. What the fuck? Så hvorfor faldt minen på mig? Det var ikke meningen. Jeg går og vente på en eksplosion på et eller andet tidspunkt i den nære fremtid. Det lyder rigtig ondt. Der var den. Det lyder ikke tilfreds til gengæld. Den er der stadigvæk, den er der stadigvæk. Yep. Var det så nok? Det var det! Ja, den virker til gengæld. Yeah, Nades virker. every time. Easy ass. Easy. Tog kun 3 miner og en granat. Ja, Of a big black man chasing you! Mars and Terra were close allies long before the unification surface Vi would kommer turn lige med into marker, vi kommer lige ud, er du klar? Europe if they even survived the bomb. Exciting stuff, man! Welcome back, you freak bitches. damn. Ah! Every time. Every goddamn time. Every goddamn Kom time. her med den store. Oh my fucking god. Hvad skete der? Jeg blev fucking nakket, det var der skete. Oh my god, Kasper. Things they inflicted on themselves, but others were lucky enough to escape. Oh, jeg har en shotgun. Oh damn. Bare for dyrt desværre. Hey Emil. Så den skal vi ikke have, den her. Hej Emil. Hvorfor skal vi ikke have pistol? Ah! Hvad var ham der Jule der? Skal han snakke med mørder, hva'? Jeg ved ikke. Oh my god! Han er om bag ved vognen derovre. Ah! For helvede, Emil. Han er en kæmpe vase her. Ja, så godt. Du kan se den på tab. Why would you do this to me? Hvor? Hvor væk? Emil, Oh. din fucking snotskål. Hvad? Du skubbede mig ned i hullet, Nej, gjorde jeg? fordi at du ikke kan køre, eller du kører som en fucking 5-årig. Fuck! You freak! Nej, han har ikke noget fart. Han har ikke noget fart. Det er rigtigt. Nu falder han ned i hullet. Fuck! Emil, han skubber mig ned i det fucking hul, fordi han kører som fucking galning. Emil, du får understrege, hvor elendig du er til at køre den vogn. Du får ikke der. lov til at køre den Du vogn. insisterer Du på får ikke lov til at køre på den vogn. Det lyder som om det er nemmere at køre den, end det er. Det er virkelig nemt. Det er faktisk ikke særlig svært. Hvor er det bad? Jonas, vi er nødt til at nakke ham. Altså, han skal bare dø nu. Ja, godt her er du på den. Ah, nej. Godt. How do you want it in this? Altså, I'm gonna kill you with this hammer. you wanna put...
It's a boss fight, baby. You're going down. I got double jump, fuck you. Fuck you. Gimme. Double kill, baby. Gimme. Altså, skal ham der Jens Ulrik være